at trække et spørgsmål. Elektricitet! Nå, Salma, så skal du bare gå ind ved siden af og forberede dig. Held og lykke med det. Mange tak. Hvor er mine fysiknoter? Okay. Salma, nu er det din tur. Så, er du klar? Da jeg skulle forberede mig, der opdagede jeg, at alle mine noter var slettet, og jeg havde glemt det hele. Nå, men det var da ikke så godt. Så må jeg hjælpe dig på vej. Så, Salma, kan du så fortælle mig lidt om strømstyrke? Strømstyrke, det er elektroner, der er i bevægelse, som trækkes fra minus til plus, og strømmen er så i modsat retning. Okay. Ikke helt. Det du snakker om, det er spændingsforskel. Strømstyrke er ellers elektroner, der løber igennem strømmen per sekund. Men det er rigtigt, Salma. Kan du så fortælle mig, hvad Ohms lov går ud på, og hvordan den ser ud? Og hvis du vil, så kan du skrive den her. Ja. Okay, Ohms lov, det er U er lige med E delt med R. Altså Ohms lov går ud på, at hvis strømmen stiger i et kredsløb, så stiger modstanden også. Ikke helt. Det du snakker om, det er Joules lov, og så kommer du også til at blande Ohms lov og spændingsforskel sammen. Ohms lov, det er U er lige med I gange R, hvor spændingsforskel, det er U er lige med E divideret med Q. Nå ja, det var også det, jeg mente. Kan du så tegne en parallelforbindelse? Sådan her ser den ud. Ikke helt. Det du har lavet er en serieforbindelse. En parallelforbindelse vil også være, som man siger i ordet, være parallelle med hinanden. Sådan. Mere sådan her. Nå, men kan du så fortælle mig noget om Kirchhoffs lov? Kirchhoffs lov, det er så en anden version af Ohms lov. Det var ikke det, jeg tænkte. Kan du så fortælle mig noget om Kirchhoffs anden lov, og hvad den siger? Okay. Hans anden lov omhandler energibevarelse, og den omhandler også parallelforbindelser. Det er rigtigt med energibevarelse. Dog er det serieforbindelsen, den omhandler, da man vil lægge alle spændingsforskellene sammen, så man får den samlede strømforskel. Jo, men var det ikke også det, jeg sagde? Jo, selvfølgelig. Det var det, du sagde. Dog så går Kirchhoffs anden lov ud på, at den strøm, der kommer ind i forgrængningspunktet, også kommer ud, hvis de nu har samme resistans. Altså, du mener hans første lov, ikke? Jo, men var det ikke også det, jeg sagde? Jo, det kan vel godt være. Salma, kan du så fortælle mig, hvilken retning strømmen går? Jo, altså strømmen går fra minus til plus, hvilket vil sige, at den skal følge elektronernes retning. Ikke helt. Strømmen går den modsatte retning af elektronerne, så derfor går strømmen så fra plus til minus. Kan du så fortælle mig noget om en diode? En diode, det er en slags lampe, der lyser, og den lyser altid blå. Altså en diode er LED, det vil sige, hvis dioden er til stede, så vil strømmen kun gå i én retning. Så lad os runde af med noget resistans. Kan du fortælle mig, hvad formlerne for resistansen er i serieforbindelse og parallelforbindelse? Okay, jeg vil starte med at skrive parallelforbindelsen. Og nu skal jeg skrive serieforbindelsen. Det er ikke helt rigtigt. Den, du har skrevet heroppe, er en serieforbindelse, mens den hernede er en parallelforbindelse. Ja. Nå, tiden er også gået nu, så kan jeg bede dig om at gå ud, så jeg kan skrive din karakter? Okay, mange tak.
Hvad mere kunne der være? Ingen hjælp fra mig. Ja, alt det der. Det er sgu et stort tryktal. Salma, du må godt komme ind igen. Du kan selv få lov til at tjekke, hvad du har fået. Tak.